En hestetømmekant, eller en I-cord-kant, som det også hedder, er en kant, du laver ved at løfte masker løs af. Og det kan du gøre i begyndelsen af arbejdet på enten ret eller vrangsiden. Og det kanten den gør, det er, at du får sådan en flot rullet effekt her. Og den her kant her, det er altså en kant, du strikker i strikkeretningen, samtidig med, at du arbejder på dit strikketøj. Så jeg viser her, hvordan. Den går over tre masker, den kan gå over flere eller færre, afhængig af, hvad du har lyst til. Og jeg løfter med garnet holdt bag ved arbejdet. Tre masker, helt almindeligt løs af, jeg løfter dem bare over. Og så strikker jeg resten af maskerne på pinden. Så du hører lidt pusten i baggrunden, så er det min datter, der er i gang. Det beklager jeg. Men der er ikke nok søvntimer for hende til, at jeg kan nå at lave videoer. Så jeg er nødt til at filme lidt, mens hun er vågen en gang imellem. Det håber jeg går. Sådan der. Det var fra retsiden. Fra vrangsiden. Der må man også have nogen, hvis man skal have dem i slutningen af pinden. Der er det præcis det samme. Du lægger garnet herom foran arbejdet. Og så løfter du igen tre masker løs af. Sådan der. Tag garnet med herhen. Sådan. Nu skal I se her, jeg bliver viklet helt ind i garn. Sådan der. Så du har trukket garnet. Det ligger altså her på vrangsiden. Og så er du klar til at strikke. Nu skal jeg lige se, om jeg kan vise ordentligt, hvordan det ligger. Altså garnet, det er lige her. Og fordi jeg strikker vrang med garnet holdt bag arbejdet, så løfter jeg det jo lige om mellem de to pinde her. Og så strikker jeg bare vrang pinden ud. Fordi du løfter en maske løs af, eller tre masker løs af, på hver anden pind, så betyder det, at din kant den hele tiden bliver en halv gang kortere. Og for at den ikke bliver for stram, så på hver fjerde pind, på retsiden og hver fjerde pind på vrangsiden, der strikker jeg lige hen over alle masker. Så strikker jeg bare ret hen over alle sammen på den ene pind, og så lidt senere igen strikker jeg vrang hen på den anden. Og det gør jeg sådan med jævne mellemrum for at have en kant, der ikke ligesom trækker sig sammen her, for det vil den gøre ellers. Fordi du vil have mange flere pinde her i midten, end du har herude. Og det har du stadigvæk, selvom du arbejder med at strikke hver fjerde pind. Så. Men det her, det var altså en I-cord kant, mens du strikker. De flotteste I-cord kanter, synes jeg jo, at man får ved, at man samler masker opløst op langs kanten, og så lukker man af med en I-cord kant. Og det kan du trykke på det lille i herop for at se, hvordan jeg gør.